godt. Jeg står her med Jens Barfod, formand for Handicaprådet i Gladsaxe. Hvad laver I her på Gladsaxe-dagen? Vi vil jo gerne fortælle lidt om Handicaprådet, da vi har lagt vores årsberetning frem, så folk kan tage den og snakke med os, og de kan også få nogen til at blæse balloner, hvis de gerne vil det. Vi er her, fordi vi er jo under kommunen, og så skal vi også være til stede sådan en dag, så folk kan få noget at vide om os. Og hvad laver Handicaprådet i Gladsaxe? Vi arbejder for at gøre forholdene så gode som muligt for mennesker med handicap, hvad det ellers er for slags bevægelseshandicap, eller det man kalder kognitivt, altså hvis man har svært ved at overskue ting og sådan noget. Tilgængelighed arbejder vi meget med i helt bred forstand, så dels man kan komme rundt, men også man kan for eksempel overskue en hjemmeside og sådan nogle ting. Men du er slet ikke færdig nu. Du sagde, at jeg er også der for at informere for dem, der deltager i Gladsaxe-dagen. Er der kommet mange forbi for at høre noget om jer? Der er kommet en hel del forbi, ja. Det er der. Og hvad spørger de så om, når de kommer? De spørger ikke om noget. De, nu og vi har stand sammen med den forening, der hedder Hjernesagen. Okay. For mennesker, der er ramt af blodprop eller blødning i hjernen. Ja. Og der måler vi blodtryk i den anden. Så vi har sådan en fælles, mere eller mindre fælles okay. stand. Så må jeg spørge, hvad laver sæbeboblerne? Hvad laver? Sæbeboblerne. Trækker folk til. Trækker folk til. Og ikke mindst børn, ja. Jamen, jeg var jo nødt til at vide, om det havde en eller anden funktion. Ja, det har ikke anden. Nej, det er pop. Det er pop. Ja. Men pop er også godt en gang imellem. Jamen, det er det da. Se selv. Ja. Men tusind tak, fordi du var med. Ja, selv tak. God dag. I lige måde. Tak for det.